Det er da tydeligvis dig, der ikke kan håndtere at være alene. Mig? Ja, føler du dig sådan lidt troet, når du står over for en pige, der rent faktisk opfører sig lidt moden? Jeg spørger dig ikke, om du vil giftes, vel? Altså, jeg... Nej, det er også helt... Jeg var bare overhovedet ikke forberedt på lige, altså, og jeg synes, du er sindssygt sød, men altså... Du bliver helt bange nu. I er jo pisse scary! Hvad fanden laver I? 3, 4, 5. Hvad satan? Hvad helvede laver du her? Så hvis der er noget sjovt, du har lyst til at filme, så siger du til. Og jeg er her for dig, og de andre er her for dig. Det kan også være, det er meget fint terapi med det der... Ja, nej, undskyld, det ved jeg godt, jeg ikke skal snakke om. Jeg gider det ikke mere. De skal ikke komme bare og tage ham sådan der. Når jeg tror, at vi skal være sammen hele aften, og så bare... Hallo, hvor er de henne? Vi finder... Ja. Jeg skal ud og finde dem hen et sted, fordi det er ikke sjovt mere. Jeg vil gerne hjem.